Jo, velkommen til Elastico, din yndlingsfodboldpodcast. Det her med dine 2 yndlingsværter. Her er et lille udklip, som du kan se. Nyd det. Er du dum en uge? Velkommen tilbage til Elastico, din yndlingsfodboldpodcast med dine yndlingsværter / gæster. Vi sidder her igen i dag, fordi, som jeg altid siger, uge for uge bliver det kun vildere inden for fodboldens verden. Skud til Cengiz, min elskede bror. Han er stadig på ferie, og jeg læser kommentarerne. Vi savner ham også. Han er tilbage igen næste uge, hvor vi giver ham en varm velkomst. Men lige nu, der sidder vi i studiet. Tak fordi du lytter med. Vi har Marco, vi har Martin, vi har Ertugrul med. Hvis du har lyttet til Elastico, så er de her 3 ikke nye. Martin har været med før, Ertugrul har været med før, og I efterhånden, så kender jeg også Marco med de sindssygt kontroversielle udtalelser. Velkommen til, dreng. Ja. Tak for det. Jamen, som Elastico er, så er det ugens kåringer, og vi tager dem slavisk, vi går igennem den, vi prøver at holde rummet, vi prøver ikke at råbe hinanden. Hvis det sker, er det okay. Men vi skal snakke om ugens nedtur. Og det siger jo lidt med et smil på læben. Hvorfor kigger du mod Martin? Det forstår jeg ikke. Det er fordi ugens nedtur er jo Real Madrid. Helt objektivt, hvis vi lige skal kigge på det. Vi snakkede lidt om det sidste gang med en Supercup-finale. Real Madrid taber til Barcelona. Typisk El Clasico. Barca går altid hen og vinder. Men det vi skal snakke om, det er, det der så sker, det er... Må jeg lægge ud på? Okay, undskyld, bror. Det der så sker, det er, at Real Madrid spiller en Copa del Rey-kamp mod Albacete. Hvem er Albacete? Inden Albacete alt det der. Xabi Alonso blev fyret jo. Ja, det er rigtigt. Det er jeg ikke glemt. Xabi Alonso bliver fyret. Vi fyrer ham. Ja. Hvem fyrer ham? Barcelona fyrer af Xabi Alonso. Der er jo lidt snak om, Xabi faktisk selv var... Ja, men bliver han fyret, eller trækker han selv stikket? Det er det, der er lidt snak om. Jeg kan ikke selv finde ud af det. Ja, fordi... Jeg tror, han får store legender til, at de går ud og siger, at vi fyrer ham, så de laver en hans smutter, eller vi blev enige. Men Zidane gjorde det også. Jamen bro, Xabi Alonso er en stor spiller i jeres historie. Ja, det er rigtigt. Forstår du? De kan heller ikke træde på ham. Men I ved godt, det er blevet sådan en ting inden for træner, sådan der perspektivet nu, at folk begynder selv at lægge pres på klubben. De siger jo også for 2 år siden, der gav de jo liv for at få ham, ikke? Og så allerede efter 6 måneder. Det er lidt sådan der. Jeg synes, det er respektløst. Det er klart, mand. Hønsegården i Real Madrid. Lad os lige høre Martin om din hønsegård. Hvad der foregår den? Det sker rigtig meget, mand. Er du sindssyg? Jeg skal lige finde hoved og hale i det, ikke? Men jeg ved ikke, skal vi starte fra Xabi Alonso? Ja, lad os starte Hvad gør vi derfra? Ja, lad os starte med Xabi Alonso. Hvad synes du, er det... Altså, jeg er overrasket over, at han blev fyret eller selv sagde fra. Hvis han selv sagde fra, så forstår jeg det godt. Så kommer ind til et hold, hvor du ikke kan tage styringen. Hvad fanden skal du så gøre? Og du får ikke opbakning for ledelsen. Så er der jo ikke mere at komme efter, jo. Ja. Ledelsen skal jo gå ind og sige, altså Perez, han skal jo gå ind og sige, prøv her, træneren bestemmer. Guardiola, hvor mange stjernespillere har han ikke sat af, hvor vi har tænkt, hvad sker der, hvorfor sætter du de her spillere af? Ja. Men det fungerer. Så man med Zlatan, mand. Jamen, det der med Guardiola, han er god til at styre de der egoer, mand. Jamen, jeg tror bare, at Xabi Alonso, han mistede omklædningsrummet. Jeg tror ikke, fordi Xabi Alonso er dårlig til at styre egoer. Jeg tror bare, de har været mange i Real Madrid. Bro, de har Mbappé, de har Vini, de har Bellingham for os i den harp, der er mod træner. Ved I, hvad jeg mener? Ja. Jeg tror, Mbappé var med ham, fordi han gav Mbappé fripas, men Vini var jo fuld mod ham. Men det der også, jeg tror, det er noget, der skete allerede fra Ancelotti. Ancelotti gav dem jo fritøjler, forstår du? Og de har jo bare taget det med. Det der med, at alle har bare kørt hver sit show. Men jeg læste også, at Xabi Alonso var kommet og har lavet sådan noget strikse regler med træning, med spillerroller, hvor Ancelotti var den, der går ud og gør, hvad I vil. Ja, de røg cigar med ham. Ja, det er dem. De røg jo cigar med ham. Den er jo god nok. Forstår du? Det ja, de jo. Så jeg tror, at der har været en vild tilpasning for dem. Men noget, jeg slet ikke kan lide ved jeres klub, Martin, ikke? Måden I behandler Vini på mig. Bro, jeg havde ham før, ikke? Jeg elsker ham. Ja, men det er jo ikke jeg synes ikke, det er okay. Vi kommer ind på det der. Nej, jeg er meget uenig. Jamen, vi kommer ind på det der, fordi vi skal lige... Abelora træder til. Snakker med Xabi Alonso kan være hele afsnittet. Abelora træder til. Han er jo i mit sådan Real Madrid-netværk kaldt folk ham den bagerste. Ja. Abelort. Den dårligste. Ja, Abelort. Han kommer ind og træner. Taber sin første kamp mod Albacete. Albacete er et hold, der spiller i Segunda Division. Nummer 17. Er det ligesom anden division i Danmark? Ja, anden division i Danmark. De har ikke vundet i 5 kampe. De vinder over Real Madrid 3-2. Det kan ske. Ja. Ikke for at jorde jer ned, selvom det er fuld barriere, men det kan ske, fordi at man skal aldrig undervurdere de der hold der. De kan lige pludselig... Og det er jo det, der præcis er fejlen, ikke? Du kommer ind, du skal bevise dit værd, gå ind og vinde 10-0. Forstå mig ret. Selvom det er et andet divisionshold, eller hvad det er. Ja. Lad være med at gå ind og undervurdere et hold, fordi de kommer ind med blod på tanden. De vil ikke andet end at slå
et Real Madrid-hold. Du var ved at sige verdens største hold. Men det er verdens største hold. Men nu så jeg i kampen, ikke? Hvordan, altså, var stjernerne med? Jeg så jo... Mbappé og Bellingham var ikke med, resten var der. Ja. Sygt. Og Han brugte også rigtig mange af talenterne for Castilla-holdet. Altså, Albacete var med i kampen. Nu så jeg den. De pressede, ikke? Ja, Albacete. Det er ikke, fordi det var ufortjent sejr. De var med. Real Madrid går hen og taber, okay? Og så har de en hjemmekamp mod Levante på hjemmebane. Og der kommer vi ind på det her nu. Ja. De bliver buet. De blev ikke bare Vinicius. budet på det. Velfortjent. Ja. Men Skamløs. Prøv at høre, det er det, der er forskellen, ikke? Og det er ikke noget nyt i Real Madrid. Jeg kan godt forstå det, når man ser det som klub udefra, hvis man holder med et andet hold. Men det har altid været sådan i Real Madrid. Spiller du dårligt igennem længere tid, så bliver du buet af. Ja. Kig på Ronaldo. Ja, Hvad gjorde Ronaldo? Jeg har skrevet det ned. Hvad gjorde Ronaldo? Ja. Han smilte, og så nikkede han, og så var han sådan der, ja, ved du hvad, jeg tager kampen op, og hvad ender han med? At lave 3 basser, hvis ikke flere. Og så, hvad gør han i sin sidste jubelscene? Så går han ud og laver den der med øret til sin egen, fans. Så hvad så nu? Hvad gør Vini? Han begynder at tude. Du kan se, han begynder at tæmme en bold. Ja, Hvad gør Bellingham? Det er også forskellen, ikke? Jeg er ikke så glad for Bellingham. Jeg synes, han har svært ved at finde sin rolle pt. Det kan vi komme tilbage til. Men hvad gør Bellingham? Han gør præcis det samme. Han går med hovedet oprejst. Okay? Han kæmper. Vini gør det modsatte. Men I skal også huske, det er forskellen på Vini og alle de andre. Vini, det har været i lang tid. Det er ikke lige startet. Supercup-finalen mod Atletico Madrid. I budet af ham også der. Jamen, Du ved, nej. Den behandling, han får nu, det er kun fordi, I har Mbappé. ja, men... Havde Mbappé ikke været i Real Madrid, har der ikke været nogen, der buede af ham på den måde. Ved du, hvad det er? Før i tiden, der spillede han godt, og Ja. der var han sådan der. Der tænkte man, okay, du ved, det er fint nok. Du fylder, men du er god. Og nu er han dårlig, og han gør det der. Forstår du, hvad jeg mener? Du kan ikke gøre begge dele. Det er siden han mistede den der Ballon d'Or. Bro, I er men der faktisk- knækkede han før. Jeg har undersøgt det, ikke? I er jo ikke nogen kongeklub. Så Jo, jeg ja, skrev jo, til det er. ChatGPT, hvorfor Real Madrid kongeklub? Ikke den der krone Bro, der. På logo. Hvorfor har de den? Hvad? Jeg fandt ud af det jo. Det er ikke, fordi de er den største klub. Ved du hvorfor? Franco. Det er, fordi, bro, kongeriget giver dem parter, bro. Så derfor I bliver kaldt kongeklubben. Nej, man har jo søgt om at kunne hedde Real, jo. Ja, men I er jo ikke en kongeklub. Det er jo bare fordi Der er jo kongerne ikke i en Real konge, Madrid. der er jo ikke en Jeg var konge, i der chok. åbner klubben. Jeg var i chok, da jeg læste det på chat. Hvad? Jeg troede, det var en kongeklub. Altså, Har du regnet med, at det var en konge, der bare sagde... jeg troede sådan der, I fik den af fodbolden sådan der. I gjorde noget for fodbold. Men, De gjorde sig fortjent til den. Det er bare kongeriget, bro. De gjorde sig fortjent til den, bro. men Marco, når du har vundet 15 gange, du skal være Bro, konge. de var kongeklubben før det. Bro, Hvem skal ellers være det? Bro, de var kongeklubben, siden jeg så fodbold, har jeg hørt Real Madrid kongeklubben, og jeg var det der. Man frygter det der ord. Det er bare parter, jo. Men der er jo mange i Real, der hedder sådan noget med Real, jo. Ja. Real Sociedad, den vender vi også lige tilbage til hav. det skal vi nok komme ind på. Men det er faktisk rigtigt, hvor du siger, Martin. Benzema blev også kraftigt kritiseret og budet af i flere sæsoner, før han eksploderede. Og senest Og hvad gjorde Ronaldo der også? Der gik han over, tog fat om Benzema midt i kampen, og stod der med fingrene og sagde, lad være med at bue af Man så ham. det med Casillas, man så det med Gareth Bale. Man så det faktisk også med Zinedine Zidane i sin tid. Så det har faktisk altid været en ting for Real Madrid, der bare har rigtig høje krav og rigtig store forventninger, når du spiller fra den største klub i historien. Jeg håber, vi får Vini. Det er det. Real Madrid. Vil du gerne have Vini? Ja, wallah. Hvem holder du med, bro? Jeg vil gerne have Vini. Hvem skal han spille for, i stedet for hvem? Rafinha offensiv med Vini venstre. Jeg tror, please, bror. Hvor han er syg. Please, vil du ikke please? Mark, du siger nogle vilde ting. Det er fedt. Ærligt. Men Vini Vi kommer ind. Og bror, hvis vi får Vini, han vil blomstre, mand. Tror du, han harmonerer med Rafinha og sådan noget? 100, bror, det er hans landsmand, mand. Hvor han er pissed. Rafinha med det der blik ude på kanten, wow. Og han suger energien ud af dem. Du kan se det, Og mand. det er jo hjernedødt at rykke Rafinha fra sin yndlingsplads, bare for at få Vinicius. Du vil jo aldrig nogensinde af med Rafinha. Men vi skal også lige hurtigt, før vi lige snakker om Barcelonas nederlag i går, meget kort. De tabte 2 til Real Sociedad. Meget kort. Jamen, jeg synes ærligt talt, at det var unfair jo. Hvad er det, der er unfair? Der var offside. Der var ikke offside. Okay, hele den her samtale, du må ikke nævne noget med dommer. Det kan man ikke, bro. Men Okay, bror, så var vi... det der med de der spanske fans, I elsker at bruge Nå, det er dommeren. fint at glemme Det er jo dommeren. Real og Barca, Altså, det er det jo var- kun dommerfejl. Men det er også et vores problem, kamp i går, ikke? Ja, Der var, jeg så ikke anden halvleg, lad mig være ærlig. Jeg så en anden kamp, men 6 stolpe. Den samme varedommer, jeg bliver nødt til at sige det, den samme varedommer sidste år, der forlængede Lewandowskis fod, han dømmer var. Og så en anden ting, jeg vil gerne spørge her, Rafinha eller Pedri? Fedt. Rafinha var der ikke i går. Jeg løber det kamp. Hvad så nu? Jeg tager den med på grund af det her spørgsmål. Hvad så nu?
Jeg er stadig på Pedri. Men hvordan, bror? Vi taber jo. Brugger, vi skal være rigtig glade for, at Pedri ikke er langtidsskadet efter den der tackling, han fik. Ja. Men jeg er stadig på Pedri. Men hvordan kan du blive ved på Pedri, jamen, bro? jeg forstår dig godt med Rafinha, og må Gud beskytte Rafinha, og vi elsker Rafinha, men Pedri er vores motor, bror. Bror, Marco, du har lige sagt, at vi ramte stolpe 11 gange, bror. Det vil sige, vi kunne sagtens godt vinde kampen. Men Rafinha trækker vores hold. Det er fint nok. Vi skal ikke have den. Må jeg sige noget til den her diskussion? I går var bare en kamp, hvor vi var uheldige. Må jeg sige noget til den her? Må jeg sige noget til den her diskussion? En midtbanespiller vil altid være vigtigere end en kant. Det er det eneste. Forstår du? Ja. Så du ved. Case closed. Fullback, sagt. Case closed. Det er rigtigt, hvad han siger jo. Vi er overhovedet ikke, bro. Okay, bror, men vi skal ikke ind på den der. Okay, jeg har et spørgsmål. En midtbanespiller er vigtigere end Messi? Bror. Ja. Hvad? Så kakker altså en... Det er også et sygt eksempel. Ja, det er også Messi var også en midtbanespiller. Ja, okay. Det var han. Men prøv at lade mig... Jeg må lige sige Real Madrid. Shababs, okay? Vi spurgte... Jeg lavede en meningsmåling på Elastico, hvor jeg spurgte alle Real-tilhængerne, som følger med i Elastico, hvad er Real Madrids problem? Og meget af det, der går igen fra rigtig mange af lytterne, det er deres ego. Der er for meget ego på holdet, og at Real Madrid nærmest ikke har fundet sin spillestil i mange år. Tak fordi du så med. Hvis du vil se mere, så klik på linket og hop ind på Podimo og lyt. Let's go!